Ja,
Ikke lige så det, og det er nu, altså der er forsvar, siger vi det, altså der er godt spillet sammen. Kom her lidt, kom her lidt! Og vidt, altså, uden at holde over, og det er det. Ja, du kan. Så er det jo skole, som det er.